Det er tid til revanche over Kong Kim. Køb billetter på aliensrevanche.dk. Hey allesammen, det er den Mandiel her, og velkommen tilbage til endnu en super fed video lige om hængen. I dag sidder vi inde i Desert Skies endnu en gang. Og jeg ved faktisk ikke, hvordan det første afsnit er gået endnu, fordi det har I ikke set endnu. Men jeg sad bare og tænkte, ej, jeg vil spille noget mere af det. Så nu spiller jeg simpelthen noget mere af det. Hvis du sidder og tænker, ej, det er så fedt, han spiller noget mere af det her, så giv lige videoen en like. Du kan selvfølgelig også subscribe til kanalen og tryk på klokken, fordi så får du besked, når der kommer nye videoer. Vi er klar igen. Vi flyver her, eller vi lander faktisk lige nu. Og vi skal lige finde ud af, er der nogen redskab? Skal vi lige have det træ derovre? Det tror jeg nok lige, vi skal have dog. Det træ der, det skal staten nemlig ikke have lov til at stå. Sådan der, masser af træ til Alien Gaming. Okay, og så skal vi finde ud af, om den her sådan bandit, den her sådan monster, rent faktisk er i nærheden. Det er det faktisk ikke. Okay, jamen ved du hvad, så giver vi den i og med gas, du. Så skal vi bare samle alle de ting her, dog. For filen der også. Og vi vil være lidt sultne snart, ser det ud til, men ved du hvad? Det er jeg da ligeglad med. Det er jeg da bare ligeglad med, fordi vi samler altså en masse træ, vi kan bruge til at udvide vores dejlige, dejlige platform. Hvad er det der? Det er bare sten. Okay. Det kunne jo være, at der havde været noget mere kul. Hvem ved? Hammer vel lige noget af det her træ ned. Sådan, også lige noget af det der. Ej, yes, mand! Hold lige at se. Alien Gaming. Så skal vi altså... Nu bygger vi lige vores platform større her engang. Lad os prøve at se. Så trykker vi B. Så vælger vi den der. Platform. Der. Har vi ikke? Vi mangler nails. Kan vi bygge det ud af noget andet så? Lad os lige prøve at se. Har vi nogen? Nej, vi mangler faktisk nails. Det er rimelig øv. Vi mangler totalt meget nails. Goddammit, ved du hvad? Så flyver vi lige videre, du. Op med den her. Kan vi lige... This platform is supporting other structures and can't be deconstructed. Jeg vil ikke deconstructe noget. Jeg vil flyve. Sådan der, mand. Så flyver vi i og mame. Ej, hvor er vi glade. Okay, vi er lidt sultne. Vi spiser lige noget mad her. Mmm, lækkert. Så også lige en bandage på. Skal vi lige se. Vi har faktisk mere mad her. Vi har ikke mere bandage lige nu. Okay. Men vi har også noget vand. Der kommer noget derovre, venner. Prøv lige at se. Der er ondt nyt med en by derovre, venner. Prøv lige at se. Det glæder jeg mig til. Holy moly, man. Min flyvende skrotbunke her, den skal I og med mig over have noget derovre. Det kan jeg godt sige jer. Er der andre ting, vi lige skal holde øje med? Ja, umiddelbart ikke. Vi skal bare lære at lande helt perfekt derovre. Kan vi lære at lande helt perfekt her? Slap dog lige af, fugl. Der er faktisk nogen af os, der flyver her. Okay. Så lader vi den lige komme ned her. Another town ahead. Måske finder man nogen overlevende. Okay, jamen det kan godt være, vi gør det. Det vil jeg ikke afvise. Det vi gør nu, det er, at vi løber, og vi kan høre, eller vi kan se nu, at det der ikon for monsteret tilbage. Det vil sige, Monster Man, han kommer muligvis og hygger med os i den her by. Det er i hvert fald ikke afvist. Der er også en brønd. Yes, sir, man. Så er der vand til Alien Gaming. Gør vi lige sådan her. Så kan den lige lukke ham væk. Sådan, du. Så tager vi lige den der. Håber vi eddermame, at den virker. Kan vi tage den der? Anvil, vi har er der en spand, vi også kan tage? Vi kan også tage en spand, nice. Kan vi komme ind her? Så ikke sådan ud. Han er rimelig sur på klokken. Ødelagde han klokken, eller hvad? Det håber jeg eddermame ikke, han gjorde. Jeg vil gerne have min klokke tilbage. Sådan der, okay. Read, nej, der er mere brug for at læse, når man kan gå og loote ting. Sådan der, det var fiber. Okay, gå lige væk. Gå lige væk, tak. Faktisk nogen af os, der prøver at komme væk her. Har han ødelagt min klokke? Han har eddermame ødelagt min klokke. Okay. Skal vi ikke finde os i. Vi skal lige loot tingene, ikke? Går vi lige op en gang her. Yes. Jeg ved ikke, om man kan gå igennem døre. Der var noget mad der. Hvis jeg kan gå igennem døre, så er det bare ærgerligt. Jeg tror ikke, han kan komme mere op. Kan vi... jeg tror muligvis ikke, han kan komme herover. Det har jeg det helt fint med. Okay, han er eddermame med en stor basse ham der. Det vi skal have, det er, at vi skal have noget at skyde med. Det er 100 p, du. Er rimelig langt over til vores luftballon. Vores luftballon er... Det kan vi lige have ind imellem benene. Sigeren har hørt os. Er det jer, der er ligeglad? Det gør eddermame af, du. Vi lige kaste. Goddammit, han hørte os. Det der med at kaste sten, det virker overhovedet ikke.
Derp! Kan I ikke nakke mig? Han nakker mig. Du må ikke komme med herop. Det tæller med mig ikke, det der. Okay, så er vi på. Så siger jeg, ses. Det finder mig ikke i det der. Har mistet alle mine ting. Vent, de ligger hernede. De ligger hernede. Var der ikke en pose? Eller var det en sten? Nej. Har mistet alle mine ting. Okay. Jeg har set syner. Fatamorgana. Fatamorgana. Så vi har bare mistet alle vores ting, så nu skal vi til at genvinde alting. Vi har stadig vores hammer. Vi har lidt wood. God damn it, man. Din dumme, dumme bandit. Jeg hader ham. Jeg har ikke noget positivt at sige om ham. Neder med en dum en. Nu skal vi have en ny noisemaker. Man kan lave en revolver her. Vi har bare ikke ressourcerne til det. Ja, dammit, så er der en torch. Stone pickaxe. Der mangler vi noget ræb og noget sten. Man. Det gik lige så konge godt. Det er bare mega tavlig ham der. Putter lige noget træ på her, så vi stadig kan flyve. Vi skal helst ikke løbe tør for ting og sager nu, når vi flyver rundt her. Binder mig med ikke i det, du. Så nu vil vi gerne have en by fyldt med ting. Jeg må gerne snart komme noget, fordi vi har faktisk vores to sidste stykker træ inde i den her. Okay, der kommer noget dernede. Så må vi eddermame håbe, at det ikke går riv rask rustende galt igen. Det vil være en katastrofe. Fordi vi er virkelig, virkelig ved at løbe tør. Vi har ikke noget. Jeg har en hammer nu. Jeg har ikke mere wood eller noget som helst. Så den by det er, ikke? Man må sige, at den liner perfekt op i forhold til, hvor vi kan sætte vores luftballon ned. Men vi kan jo godt komme ud i, at der rent faktisk ikke er nogen særlige ressourcer derinde. Og det vil jo være katastrofalt. Det gælder om at lande. Super. I think that's the blue room. Okay, så der kan man få mad. Okay, så nu lander vi her i the blue room. Og så skal vi finde ud af, om vi kan gå uden at blive opdaget her. Hvad vi skal liste faktisk. Altså nu lister jeg. Det kan den ikke høre det her. Tror jeg i hvert fald ikke den kan. Håber jeg ikke. Det er når jeg løber derudad. Så kan den høre mig. Og det er vi ikke interesseret i. Okay. Ja. Gælder om at gøre tingene meget langsomt og lydløst. Please sig der er nogle ting herinde til mig. Der er en waterskin. Jeg kunne også godt tænke mig den kaktus der. Kan ikke få kaktusen også? Please! Med klaver? Nej, vi skal ikke spille klaver. Alkohol? Det kan vi måske bruge til at bygge en åben. Der er ikke noget i den der. Det er faktisk ikke det bedste sted, vi kom ned. Men jeg håber inderligt, at vi kan finde noget træ et sted. Vi har virkelig behov for træ. Hvis vi ikke finder noget træ, så går det fuldstændig galt. Men lad os se her. Kiste? Der er ikke noget i. Her har vi et arbejdsbord, ser det ud til. Er det oven i det her? Hvis man har en tom dåse eller sådan noget, så kan man putte den. Nej, der er mad der. Yes, mad. Jeg ved ikke helt, hvordan den her overfungerer. Må nok være helt ærlig omkring. Okay, han har hørt os. Der er nails. Okay, lad os håbe, at han har problemer med at komme rundt her. Okay, lidt måske. Sådan, jeg er afsted. Det kommer aldrig til at gå godt der. God damn it, man. Okay, vi mangler wood, rope, sten. Vi fik kun bare, hvad der var der. Vi kommer ikke særlig langt med det her. Vi kan spise noget mad. Og vi kan få noget vand. Det er i hvert fald det, vi kan. Så vi spiser lidt mad. Og får lidt vand. Fik vi og noget andet, vi kan bruge? Vi har nogle nails, men vi løber så for brændstof lige om snart. Så vi må nok erkende, at det er ved at være game over snart her, du. Hvad mindre vi kan deconstructe noget? Lad os prøve at se. Der er jo den her hammer-tingeling. Hammer-ting her. Jeg ved det ikke. Vi har ikke mere brændstof. Vi ryger ned nu. Det kan potentielt være game over, det her. Er det træ, vi kan tage det der? God damn it. Lige se, vi kan gøre noget ved den her. Deconstruct. Okay. Den der. Der fik vi altså noget tilbage. Super, og vi kan også fjerne den der. Så har vi fået noget mere. Godt. Den her kunne vi også
Sådan der, yes. Og den her. Så kan vi flyve lidt længere. Godt. Så giver vi den lige noget brændstof. Vi fylder lige 4 på. Og så kan vi rent faktisk fortsætte en lille bit smule. Måske har vi også... Vi har rent faktisk nok til en stone axe. Den crafter vi lige, fordi en stone axe, den gør altså, at vi kan fælde nogle træer. Og på den måde kan vi overleve lidt længere. Det kan vi, venner. Det kan vi nemlig. Stone pickaxe, den er samlet op. Fantastisk. Så skal vi lige se, har vi andre spændende ting, vi burde lave. En stone pickaxe, den laver vi også lige. Lykken tilsmiler os, venner. Lykken tilsmiler os. Og der er rent faktisk et jantepo derover. Der er noget... Ja, vi må tage det sådan lidt, som det kommer. Men der er... Jeg håber lidt på, at det kommer til at gå nu. Jeg vil ikke afvise, at det stadig kan gå møghamrende galt. En wooden hammer? Jeg ved ikke lige, hvad vi kan bruge en wooden hammer til. Så den må... vent lige! Vent lige, hvad er det? Vi kunne lave... Rope med fiber! Nice! Okay, men så skal vi ud og samle en masse fiber. Lad os da lige komme ned en gang. Går vi da lige ned her, dog. Fordi der er der både fiber og træ og alt muligt. Gå for luft her ned til Alien Gaming, dog. Skal jeg bare se her, dog. Lister vi lige rundt her, ikke? Okay, jeg lister faktisk ikke, overhovedet ikke. Gør det bare så hurtigt jeg kan her, og så må vi flyve væk, hvis det er det, der skal til. Biber. Yes. Gemmer vi os lige. Okay, nu kan den ikke høres. Super. Så den kan virkelig, virkelig reagere på lyd, den der. Nu lister vi herover. Nu skal bare se her. Gør vi det. Aha. Spørgsmålet er, kan vi få noget sten ud af den der? Jeg ved ikke, om vi skal bruge sten. Prøver vi lige at se en gang her. Træeren. Nope. Okay. Jeg samler lige nogle ressourcer, så flyver vi videre. Okay, den kommer nu. Den kommer nu. Edderbæmme, Tornado. Op med os. Ses, din onde bandit. Jeg skal bare have lavet den revolver der, mand. Så skal han edderbæmme have død ved revolver. Det kan jeg godt love dig for. Nu laver vi noget rope. Jeg ved ikke, hvad vi skal bruge til, jeg skal løbe. Jeg er færdig med nyst. Jeg har lavet den her. Og vi kan også lave en bandage, faktisk. Det gør vi da også lige. Skal vi også lige have. Super nice. Jeg vidste ikke, vi kunne lave så mange forskellige ting her. Der brugte vi alkohol til bandagen. Ja, det var ikke sådan helt optimalt, at vi gjorde det. Nå, lad os bruge den en gang. Vi har fået noget mere health. Vi spiser noget mad. Vi er faktisk lidt sultne. Noisemakeren, der mangler vi lige en bell. Vi kan have en torch. Jeg ved ikke, hvad den skulle hjælpe. Må jeg ærligt indrømme at sige, jeg ved ikke, hvad den skulle hjælpe. Der er vist en sten der. Jeg er lige sikker, om det er en, der har noget jern. Man kunne godt have noget jern eller. Lad os lige prøve at gå ned en gang. Sikkert også nogle flere ressourcer hernede. Ja, det er en større sten den her. Det kunne da godt være, at der kunne, vi kunne få noget fra den. Lad os lige prøve at gå over og kigge en gang. Og læster vi os over, eller? Det gør vi faktisk ikke. Der er noget der. Oh, kul! Vi fik kul, venner! Hvor nice! Så har vi også lige noget fiber her. Den her, den giver den lige noget kul. Og så flyver vi lidt. Yes, sir! Og prøv at se! Der er der en by derovre. There's something on top of that bottle. Next to the cabin. Okay, men det skal vi da lige over og kigge på. Det er jo, at vi ikke kan styre den her noget mere, ikke? Gå videre. Skal vi lige tjekke controls'en og se, om vi egentlig kan det? Det tror jeg ikke, vi kan. Men kan vi overhovedet komme derop? Det tror jeg ikke, vi kan. Vi har ikke nogen... Har vi en sådan en der? En ramp? Vi kan godt lave en ramp, men det er spild af ressourcer lige nu, fordi så mange ressourcer har vi heller ikke. Så jeg fristes til lige at tage noget træ, og så bare flyve videre. Ja, mest fordi jeg ikke rigtig kan styre, hvor vi flyver hen. Det er lidt ærgerligt. Der er ikke rigtig nogen controls for at styre den der. Så medmindre vi kan lave et eller andet, bygge et eller andet aggregat, der gør, at vi kan flyve bedre, så tror jeg simpelthen bare, at spillet er sådan her lige nu, at man må tage til takke med, at den flyver bare, hvor den vil flyve hen. Og det er sådan, det er. Jeg ved faktisk ikke, om vi kan lave... Skal vi lige prøve at se, kan vi lave et sejl? Eller et eller andet? Grill... Blacksmith, smelter, workbench, unknown, sleeping bag, den har vi jo. Smelteren kunne vi godt tænke os. Ej, det minder rigtig meget om raft i dets tidlige fase. Attaching to your... vi kan have en descender. Hvordan laver vi en descender? Er det så, det skal den være her, eller hvad? Hvordan virker den så? Prøv at se. Jeg ved ikke helt, hvordan en descender virker.
Lige prøv at se. Kan vi stoppe den der? Kan vi bruge den her descender på en eller anden måde? Hvordan virker en descender? Skulle den have været længere nede, eller hvad? Jeg tror, vi gemmer ressourcerne i stedet for at have den her descender, fordi... Jeg må være helt ærlig at sige, jeg ved vitterlig ikke, hvordan man helt 100 bruger den. Jeg synes ikke, den gør noget, og vi kan ikke sådan stoppe i luften. Åh, men jeg tror, der kan være noget kul derovre. Den der kan der godt være noget kul på, og ellers er der også noget jern herovre. Lad os gøre det, venner. Jeg kan se noget kul. Smukt. Er der mere kul? Nope, der var én kul. Godt gjort. Der er ét stykke kul. Nu flækker vi også lige den her. Kan noget fiber med? Jeg er godt nok tørstig, så vi skal hurtigt finde en by lige om lidt. Okay, lad os lige få jernet herover. Lad os lige få det med. Der. Iron ore. Jamen så. Iron ore. Iron ore. Godt. Så skal vi videre. Vi skal virkelig have noget vand nu. Lad os finde en by. Og det vi lige gør, kan vi bygge en kasse, vi kan have nogle ting i. Det kan vi. Super. Lad os se, vi bygger sådan en her. Sætter den der. Så vil vi... Kan vi lige putte nogle ting i, måske? Putter vi den derovre, den derovre. Bare så vi har nogle ekstra ting, ikke? Fordi nu er jeg ved at dø, nemlig. Du måske sætte den her papegøje og den her anden ting ned, måske. Sådan her, yes. 8. 7. Sådan, og så kan jeg... Sådan. Så hvis vi skulle dø, så får vi alle vores ting tilbage stadig. Hov, nej, men jeg har faktisk... jeg har mine redskaber her. Åh, nej. Jamen, så vil jeg hellere miste fiber, egentlig. Hvad er det der? Kunne der være noget der? Vi bliver næsten lige nødt til at gå ned, og så lande den lige herover. Jeg tror, der er noget dernede. Yes, sir. Hvad er det? Canyon with a dead forest. Death Seeker. Okay, men vi går stille og roligt over. Jeg har kun fiber med, og det kan vi godt overleve og miste. Det er jo sådan, at vi er ved at gå for sand til samling her. Vi er godt nok meget tørsty og meget sulten. Vi kunne godt bruge et styks vandgiffel. Den slags findes. Kan vi overhovedet komme op herfra igen? Det er jo så lige det. Nu lister vi lige rundt herinde, ikke? Og der er en tipi herover. Yes, sir. Der har vi så waterskin. Helt perfekt. Tager vi lige, så overlever vi lidt endnu. Der er ræb her. Nice. Nu lister vi lige lidt rundt her. Vi håber inderligt, at vi kan finde noget mere loot. Noget mere loot. Okay, vi har vognen herover. Jeg ved ikke, om vognen den rent faktisk kan indeholde noget guf til os. Der er i hvert fald nogen, der er døde. Det er 100 p. Oh, der ligger også en herover. Flere herover faktisk. Har han noget? Nope. Så der får vi en Seeker Claw og Gold Ore. What? Okay, er der mere herinde? Det ville altså være fedt, hvis der lige var noget mere herinde. Open? Han kiste. Yes, mad. Sådan der. Jeg ved med, at han har noget mad nu. Der er mere. Der er rent faktisk mere herinde. Mad. Noget at læse. Lab equipment. What? Nu er vi simpelthen nødt til at komme tilbage til vores luftballon her, uden at dø. Fordi nu har vi lab equipment, som jeg ikke helt ved, hvad man kan med andet, end vi måske kan teste den der Seeker Claw, som vi har fundet. Og så kan vi måske finde ud af, hvordan man kan dræbe dem. Andet end bare smadre en gun i face på dem. Det er nok det mest åbenlyse måde at dræbe dem på, tænker jeg. Gun lige face. Ja. Hvor er vores ballon henne? Derovre. Super. Venner, vi har fundet ting og sager. Nu skal vi bare tilbage til vores ballon. Vi er tilbage, venner. Vi har gjort det. Lad os prøve at se. Kunne vi ikke bare lige lave en enkelt platform? Det kan vi ikke. Nå jo, vi har wood her, så det kan vi faktisk godt. Så tager vi lige vores redskaber her, fordi nu har vi overlevet lidt længere. Lab equipment for building a laboratory. Okay. Det vi gør nu, det er, at vi tager lige platform mere. Og så kan vi måske tage den der. Nå, lab. Det er den der. Okay, så vi skal have nogle iron ingots. Alright, så lad os putte vores lab ned i den her. Så tager vi lige den her på hotbaren. Vi smider den der ind. Den der ind. Good. Vi skal have noget mere træ, det er 100 p. Okay, så iron ores, de skal smeltes, så vi skal finde ud af, hvordan får vi lavet noget, så vi kan smelte den. Så skal vi have fat i en smelter, der skal bruge en brasier, en bucket og ingot mold. Nå, vi kan da lige tage noget træ med her, nu vi er her. Sådan der, du. Smukt. Og der er også træ lige her, det skal vi da også lige fælde. Bagefter det, så kan vi jo flyve videre og håbe på, at vi finder noget.
Tror, der er noget kul hernede. Vi skal lige ned. Den sten der, det er kul. Kul, nu kommer jeg lige og harvester dig. Nu skal du bare se her, du. Men der er alligevel et stykke derovre. Vi løber alt, hvad vi kan. Gæder med mere kul. Der er kul der. Er der mere kul? Kun én kul. Goddammit, kun én kul. Og vi kan da lige tage noget træ med også her. Træ, træ, træ. Træ, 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 træ. Nu skal vi altså videre, fordi vi skal over og finde noget at drikke. Tror, der kommer noget derovre. Det kunne godt lide, der var noget derovre. Så lad os håbe, vi ikke skal gå for langt. Det ville altså være mega fedt, hvis vi ikke skulle gå så langt. Og vi kunne få nogle sindssyge ting. Nogle sindssyge ting, altså. Det ligner der en lille camp der, en art. Gør det ikke? Tror jeg altså. Ja, vi skal gøre klar til at lande. Der er vand. Der er vand. En oasis. Jamen altså. Så skal vi da lige ned. Der er en oasis. Det giver ingen mening. Nå, men det ved du hvad. Jeg falder lige ned. Det er okay. Går vi lige sådan her. Vi skal eddermame have noget vand, venner. Jeg håber ikke, den forsvinder, når vi kommer over. Sådan. Står der en mand derovre? Der står onde lyn med en mand derovre. Yes. Sådan. Jeg har drukket hele din sø. Er det okay? Talk. Han har ikke set nogen i over et år, mand. Okay. Trade food for nails. Trade food for iron ingot. Okay, har vi noget mad? Vi har ikke noget mad. Kan vi stjæle noget af hans mad herinde? Der. Han havde lidt kul til os. Han har en bog. Den kan vi ikke tage. Kan vi tage den der? Kan vi tage hans fiskestang? Kan vi ikke det? Kan ikke tage hans fiskestang? Vi spiser hans mad. Fedt, mand. Ja, det var pænt, at der lige at give mig noget mad. Det var det altså. Nu har Alien Gaming der helt vildt godt. Kan lige drikke noget mere her. Fedt, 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 fedt. Og det er en sten til Alien Gaming. Eddermame også en sten til Alien Gaming. Kan vi fælde nogle træer? Hvor er den der, du? Det er en oase her. Det er, det er en dejlig oase. Vi kan desværre ikke bytte noget med ham. Vi har ikke noget at bytte, men vi fik masser af mad. Det er super duper. Og nu har vi altså givet den her to stykker kul. Så den kan altså flyve i lang tid, venner. I mega lang tid, måske. Men ved, vi skal bare videre til det næste sted. Vi skal have nogle... Vi er bare nødt til at have et eller andet, altså. Vi render rundt på den her. Vi har ingenting. Vi laver en trappe. Lad os lige prøve at se. Så kan man gå opad her. Ja, det er helt vildt fedt, hvis man kunne gå opad, hva'? Hvad skal jeg med en trappe, der går opad her? Jeg ved det ikke, du. Jeg ved det ikke. Venner, der er onde lynt med en landsby eller et eller andet derovre. Det er Giffelandia, tror jeg, jeg vil kalde det. Det er Giffelandia, det derovre. Der har bare at være alt det, jeg har gået og drømt om. Jeg skal udvide den her platform, så den bliver koloenorm. Koloenorm, så der skal være søm og skruer og ræb og jeg ved ikke hvad. Der skal være alt, hvad hjertet begærer. Det er derinde. Det har jeg bestemt. En militærcamp. Oh my god. En militærcamp. Der har bare været en gun, så vi kan skyde den der forfærdelige ting, der jager os, mand. Kan vi lige sætte nogle af tingene ind, som vi ikke vil miste? Sådan der. Nails sætter vi også ind. Godt. Så lister vi ind i militærlejren. Kan jeg love jer for? Militærlejren, det er her, vi finder alt, hvad vi har behov for. Alt, hvad vi har behov for. Vi nærmer os den første vogn her. Lad os håbe, den vogn har noget guf til os. Det havde den ikke. Okay. Hvad med herinde? Hvad kan vi finde der? Sadler. Hvad med loot? Ja, der var noget der. Der var loot. Ja. Kan vi lige drikke noget vand her? Smukt. Smukt. Jeg er vild med det. Og er der noget her til os? Nope. Den her kunne vi da godt bruge. Er det dem, man smelter ting i? Det er ikke ud som om, at jeg må bruge den åbenbart. Alright. Hvad har vi herinde? Kort. Ja, som ikke kan bruge til noget. Det vil altså være fedt med noget. Der. Der var ikke noget. Goddammit. Er det mere snor, der er der? En trompet. Der kan vi ikke engang samle trompeten op, venner. Føler mig skuffet. Der er der en iron axe. Anvil. Ja, tak. Vi skal lige sikre os, at den der onde en ikke kommer. Så vi skal lade være med at lave så meget larm. Lab equipment. Det vil vi også gerne have. Der er en boks der. Der er noget. Hvad var det, det hedder? Sten. Bandager. Indtil videre har det været rigtig indbringende her, vil jeg sige.
Oh, er det vand, der ligger derinde? Waterskin? Ja, tak. Oh, nu har den hørt os. Goddammit, kan vi ikke lige få lov til at komme op i den her, måske? Det kunne vi ikke. Okay, vi er nødt til at løbe til ballonen. Vi har i hvert fald fået nogle ting. Så det er super. Jeg ved ikke, når den er der. Okay. Yes, vi løber, vi løber. Den er, vi har stadig, vi kan stadig nå det. Vi kan stadig nå væk. Ja, nå væk. Sådan er der. Vi ses, din bandit, mand. Fik desværre ikke nogen gun. Det var godt at tænke mig, men vi fik alt muligt andet. Anvil og sådan noget. Har vi fået en iron axe? Hvad kan den her? Harvest wood from tea for træer og fiber for kaktusser. Okay, så den er lidt bedre end den, vi har, eller hvad? Det må den jo så være. Very nice. Very nice. Oh, der er kul dernede. Det skal vi lige ned og have. Jamen, så er jeg kul. Vi vinder. Vi lander lige og får noget kul. Så skal jeg bare se her. Mesterlanding her. 100 HP. En mesterlanding. Kul til Alien Gaming. Kul til Alien Gaming. Der var den, venner. Der fik vi noget kul. Og ved I hvad? Nu vil jeg sige tak, fordi I så med. Jeg håber, I nyder afsnittet. Hvis I gjorde, giv videoen en like, og så ses vi. Hej, hej.